Hey. Jeg er så med Anna, og vi sidder i bussen. Nej. Nej. Og vi skal spise det her chili uden at række os på hovedet. Jeg hader peberfrugt, men jeg elsker chili. Problemet og hun siger, at hun har den stærkeste. Jeg kunne mærke det allerede der. Lad os nu bare gøre det her, okay? Skål! Nej! Nej! Kom nu, 3, 2, 1. Fuck no. Jeg kan mærke det på min tunge, men det er ikke særlig slemt. Du bare jeg kunne mærke det nu. Chili. Jeg elsker chili. Det er faktisk ikke så slemt, som jeg troede, det ville være. Det er fordi, du har sgu da taget spidsen. Du skal sgu da tage det. Hvad er det her? Jeg elsker chili. Okay. Jeg brænder ned i min hals lige nu. Jeg elsker stærk mad. Det er bare sådan lidt... Det smager peberfrugt til sidst. Når jeg trækker vejret ind, så hjælper det. Når jeg trækker vejret indad, så hjælper det. Det smager peberfrugt. Jeg er ikke engang kommet ind i kernerne endnu. Nej, du skal ikke tage. Jeg fik kerner med. Det gjorde jeg også, men jeg elsker chili, og det er det, der er problemet med dig. Altså, jeg synes ikke, det er så slemt faktisk, fordi altså, det kunne være værre. Men jeg sagde til dig, det er den, der er mindst stærk. Hvad? Det er den, der er mindst stærk. Når jeg troede, det var mest stærk, jeg var sådan, shit. Nej, jeg har taget den, der er mindst stærk. Hvis den er mest stærk din, så synes jeg, du klarer det ret godt. Det er underligt, for jeg kan ikke mærke det herovre. Jeg kan mærke det sådan herovre på min tunge. Jeg kunne bare mærke, at jeg følte, at jeg fik kastet op, men det var fordi, jeg havde peberfrugt. Jeg sidder herovre, men der er ikke noget herovre. Og det gør ikke ondt. Nej. Det føles bare som om, jeg har et eller andet, der er varmt. Jeg sagde til dig, at det gule, det var den, der var mindst stærk. Ja, det føles bare som om, jeg har sådan noget varmt på min tunge. Men det var lige lidt herfra. Hvad laver du? Hvad laver du? Vi sidder i bussen stadig, sjovt nok. Og shit. Den forbandede sol. Ja, jeg kan ikke se en skid. Jeg gør lige sådan her. Men vi er på Fyn. Yes. Og ja, det var egentlig bare update. Mig og Anna. Hej Anna. Vi er lige ud fra Storebæltsbroen. Den er vitterligt lige der. Så vi skal til at køre over Storebæltsbroen. Yes. Så super fedt. Er det ikke fedt, vi kører på Storebæltsbroen nu? Det er så fedt. Vi kører på den lige nu. Vand der. Vand derovre. Jeg var jo lige ved at skulle læse, Broen er der. statskundskab. Det var super fedt. Vi er seriøst på Sjælland om 10 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vi er på Sjælland. Hvis alle i den her bus, forældre og dem. Status er, at vi er på vej over broen til Sverige, ikke? Ja. Vi er faktisk allerede, sagde vores lærer, vi er allerede i svensk farvand, åbenbart. Vi er allerede i svensk farvand, det var vi allerede derovre. Vi kører over broen lige nu, og Sverige ligger lige derovre. Så vi er i Sverige lige om lidt, og så skal vi hvad? Så skal vi, med færgen. Status. Alle snakker alle mulige mærkelige sprog lige nu, jeg ved ikke lige hvorfor. Men vi er på vej ind på færgen. Men vi skal ind på færgen lige om lidt, og det bliver super fedt. Og så skal vi sejle i en... Magnus, hvor lang tid skal vi sejle? Indtil vi er der. Indtil vi er der.
Og så skal vi af, og så skal vi sådan køre en halv time, så vi fremme, hvor vi skal være. Og så skal vi pakke ud, og så har vi fri, eller ikke fri, men sådan. Er det egentlig fedt? Altså, hvor lang tid var... Fri til, hvad vi vil lave. Det skal være skæg. Hvor lang tid var det, hvor du manspreader? Jeg sidder sådan her. Jeg tænker, vi 5 faldt skæg, så nu er det nok. 5 løg! Men status er, at vi sidder på færgen, og vi sidder her i 40 minutter. Var det det, du lige sagde? Jo. Ja, og vi har cirka en time igen. Eller 50 minutter cirka. Vi skal få dem fra vores klasse bare sidde og stå og slås her i baggrunden. Nå. Men jeg har røde pinde. Dem der skulle det heller ikke. Men det var bare status, og vi opdaterer, når vi er af færgen. Status er, at vi skal til i land nu, ikke? Så jeg kommer lige til at opdatere mere, før vi er tilbage til vores værelse. Så status er, at vi er på værelserne nu, og vi har fået et fucking lille værelse. Sådan, der, vi har vitterligt bare det her, og så en seng og ting, og det er det, vi har. Jeg er sikker på, at det nok skal blive hyggeligt. Vi er i gang med at lave chokolade med karamel i midten i vores hytte. Og så er jeg lige ved at rydde lidt op. Jeg har Rebin seng, og jeg sover med Anna Liv alligevel. Skal lige finde mine venner? Hvorfor er din telefon så stor? Hvorfor er din telefon så stor? Hvad fuck? Hvad fuck? Hvad fuck? Vi skal have pizza nu. Vi sidder og har været Netto. Og hende derovre, den der weirdo. Jeg har aldrig smagt Maltesers før. Der er ikke noget galt med det. Men hun elsker mig. Hun elsker Maltesers. Okay. Den tænder du lige til mig. Status. Vi sidder i bussen, og det er næste dag. Og vi er tirsdag. Hej Kasper. Du er en god model. ja. Og så jeg opdagede det ikke engang. Men nu skal vi til hvad? Tre steder. Ja, Svanike, en eller anden strand, tror jeg det er. Ja, og så skal vi Til de der runde kirker. ja, og besøge dem. Vi giver lige status bagefter, når vi er kommet tilbage, for sådan at sige, hvad det egentlig vi skulle, for jeg har ikke rigtig styr på det. Ja, og hvad vi har lavet og sådan noget, og forklare lidt om hvordan det var. Måske optager vi noget derude, det ved vi ikke. Ja. Status er, at vi er fremme ved Rundkirken nu. Yes. Er de der? Ja. Så det er helt stress. Jeg tror, jeg skal tage vitaminer, fordi jeg får det sådan helt dårligt af sol. Ja. Jeg tror, jeg er allergisk over for solen. Vi skal tage ind og se den nu. Så vi Jeg tror, min oldefædre blev gift derinde. Nej, fædre. Nej, fuck. Oldemor og oldefar. hold da op. Det har Oldemor og oldefar, de blev gift derinde. Yeah, jeg har historie derfra, jeg har. Kan vi finde mig? Vi sidder deroppe, skal vi ikke sige noget om præsten. Vi sidder derovre, skal vi ikke sige noget om præsten. Det skulle da godt. Far? Hvor fanden er der blomster? med mig på, fordi
at jeg skal vise det til min præst, så det har ved, at jeg har været i kirke. Magnus efternavn ukendt. Hvad? Jeg kender ikke dit efternavn. Nej. Det er djævlen deroppe. Det er den der djævlen, der skider på dem, der dør. Nej. Jo, Den der. det siger Magnus. Det siger Magnus. Ikke dig. Magnus, du har IQ. Begge af jer. Hvem har IQ i hvert fald ikke dig, Ja, nemlig. Fuck, det er fedt. Der er ikke bare spejl, eller hvad? Åh, shit. Det var da styles. Ulækkert styles. Ja, men... Jeg er lige med. Tak til jer. Er der mange nu? Mange mennesker. Hej, Magnus. Hej, der er Jeg kan bare tænke på, hvor gamle de her trin er. Er det sjovt at tænke på? Ja. Jeg troede lige, at det var blåt lys i. Og hvis det er lavet af tæm, der er gået rundt her. Må man godt komme videre? Ja. Shit, hvor er det stejlt. Det her, det var da helt sindssygt. Ja, jeg holder revet meget. Hvad? Det er mig. Hej, jeg går lige med dig, kan jeg mærke. Nej, det gør du ikke. Jo, jeg er ikke. Jeg er med dig. Nej. Halløj, Magnus. Magnus, du filmer dig. Nej. Nej, jeg var skiltende. Hvorfor er kirken rundt? Ja, hvorfor er den lille rundt? Jeg tror... Dum, Sofie. Men hvorfor er den lukket rundt? Jeg ved ikke. Er det ikke Magnus, hvorfor nu kirken lige runde? Jamen, det er jo fordi, de bygger efter det der polske tradition. Nå ja. Jeg tænkte, det var romansk. Er det der en fangekælder? Eller? Jeg prøver lige at gå ind, for det ligner det lidt. Men sådan... Man kan sgu da ikke gå ind. Nej, men ikke gå ind i sådan her og kigge. Men Magnus siger, det på grund af den der bue der ved døbefonden, så det gjorde sådan der. Det ligner virkelig et fængsel, det der, Magnus. Det gør det faktisk lidt. Hvad? Ja. Det er mange ting. Skal jeg lige lave sådan en sejl her? Limbo! Her er sgu ikke, jeg gør bare sådan. Og jeg tror lige, jeg har brækket mit Jeg knogler. gør bare sådan her. Helle, hvad er det? Det er sikkert ting, de har fundet i kirken. Det tror jeg ikke. Det ligner sådan en siv. Nej, jeg tror, det er noget et stykke slot. Det kunne godt være. Ja. En blonde kant af en eller anden art. Mm. Sankt Laurentius. Sankt Laurentius. Tror jeg, han hedder. Kalkmaler. Holy damn. Let me look. Jeg har kigget. Damn, hallo, det her det ligner et loft. Det tror jeg også, det er. Hvis jeg finder en dukke her, så skriger jeg. Så løber jeg. Lad os gå videre op, Anna. Ja. Jeg har ikke været oppe endnu. Jeg kunne være her. Det er lige godt, den kugle op. Jeg hader de her trapper, seriøst. Ja, det gør det fandme også. Ej, vi går her, Anna. Hvad er det da? Hvad siger du her? Hvorfor er der blåt lys så? Fik du det på video? Jeg står sådan der. Nej. Men hvorfor er der blåt lys der? Lå fint, prøv lige se, du kan skyde her. Men det er jo blåt lys, det der, eller er det bare sollys? Eller er det bare sollys? Det ligner blåt lys. Ej, hvad er der? Hej, Anna. Ej, vi kan gå ind i midten. Hej, Ella. Ja, jeg har til det. Damn. Se, sikke udsigt. Yeah! Ej, der er gravsten dernede. Nå. Hvem er død? Nej, hvad? Dagmar? Gå lige væk, Sofie. Bum. Der går nok mørkt heroppe. Ej, hallo, pigerne er på loft. Hallo, hvad er det her? Det er sådan nogle fælder, tror jeg. Ja, det er lidt mærkeligt. Ej. Anna, Ja. de står oppe på toppen af de her bjælker her. Ej. Der er et vindue mere. Gå rundt i landet. Halløj. Til nogle folk, der står... Nej, det er sgu da Magnus og Samuel. Ej, de har lige... Jeg kiggede ind i det der, ikke? Og så kiggede Ingrid på samme side, og så fik jeg et billig shot. Nu er det om.
Ej, Sofie, det gamle, du skal lige passe lidt på. Der er sådan laver i det der, fordi der er sådan. Ej, Sofie. Ja, men som I kan høre, status der, vi er kommet på Østerlars Kirke, tror jeg den hedder. Vi er i hvert fald kommet i en eller anden rundkirke. Og vi går rundt i ring. Hej Elle! Hej Elle! Jeg vil op igen. Elle, jeg er ikke så farlig. Ja. Og så er der et loft deroppe. Hej hej. Ej, hej. Ej, hej. Se os fødder. Jeg vil falde. Nej, Helle! Hvor er Helle? Jeg er lige her. Hvor er Helle? Nej, der står nærmest oppe på min hoved. Holy shit! Jeg står. Hvad var heroppe? Det skræmte mig lige lidt, det der. Jeg skal ud herfra. Hjælp mig. I don't care, jeg skal ud. Jeg blev bange. Jeg troede, det var en trold. Hallo, der er stadig noget herovre, når du ikke kan se det. Se her. Kig til venstre. Jeg skal væk. Ja. Det her ligner noget fra Aladdin. Not gonna lie. Not gonna lie. Jeg kunne godt finde på sådan at bare lægge mig i det der. Ej, Sofie. Ej, snak ordentligt. Vi er i kirke. Nej. Ja, det er det. Ja, de her trapper, de er virkelig ubehagelige. Holy shit. De her trapper, de er så stejle, man drømmer ikke om det. Jeg holder bare virkelig godt fast. Kan du ikke tage og sende det der video Jo, der? Sofie, men jeg er også lige i gang nu, ikke også? Der er en kamera, der optager du også noget. Ja. Kan du sende den til mig også? Ja. Sådan er det. Ej, der er ikke noget. Girls hår. Så nu skal vi til barnedåb. Ej, det må være. Jeg har lyst til at lave en rulle. Vi skal ned til vand. Vi lægger vores tasker med. Jeg får det helt dårligt. Og han vores hus der. Hvis man falder, så er man død. Ja, præcis. De har det giver Albert dyrløn, jeg ved ikke hvorfor. Jeg er en, som har haft tynd mave det hele livet. Eller hård mave. Det kunne sgu godt passe. Det er rigtig slemt. Gå hurtigere! Okay, kan du fortælle, hvor mange tasker du har? Det ved jeg ikke. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg sidder også nogle inde under alle taskerne. Jeg ved godt. Jeg tror ikke, jeg kan bære mere. Altså, det ødelægger din nok, det der. Jeg skal have en pause her. Jeg har brug for en pause. Kom, vi begynder at aflevere folks tasker. Ej. Det er en ko. Nå, hvor er den sød. Okay, den er bange. Hej, ko. Nej. Ej. Den kalder på sin mor. Den kommer lige om lidt og stanger os. Den er bange. Må jeg godt prøve? Ej, August. Din mor kommer. August, du skal ikke dø i dag. Den mor kommer lige om lidt. Ja, det går ikke så godt det her. Der er masser herovre. De er mega søde. Koer på Bornholm. Nej, køer. For helvede, hvad fanden sagde jeg lige? Hej. Nå, det er Janhed. Halløj, vil du snakke med mig? Nej, det vil du ikke. Nå. En god dag til dig så. Nej, der er ikke flere køer hernede. Ej, de er mega søde. Damn.
Jeg vil have en krone, mor. Mor, du skal købe en kro til mig, please. Og far, ja, I kan godt lige sponsorere lidt, ikke? Jeg vil have en kro. Jeg føler altid, at jeg lige vil falde over solen. Ja. Og hvor på det parkour! Yes. Parkour! Nej, der er en til. Åh, damn. Jeg tror, de styrer på mig. Hej. Hej. Vent. Ej, nu begynder det at regne. Nå, stakkels fru. Gør det. Ja, jeg gør vildt godt. Skal vi ikke malte den? Jo, så længe man bare ikke brækker noget. Nå, det er fordi ædelsten er sådan set også kvarts, men det er i den rene form, så skal man måle på, så det er rent, hvor rent det er jo kvarts. Status er, holy damn, mit hår er ulet. Status er, at ja, klokken den er egentlig sådan 8:30 nu. Det var ikke så godt, men jeg har glemt helt at opdatere jer. Det er torsdag i dag. Vi har været på Kunstmuseum, og vi har været ved Helligdomsklipperne, og så har vi været ved Ekodalen, og så har vi været i Gudhjem. Jeg har desværre ikke taget nogen billeder fra Ekodalen eller Gudhjem. Og dem, der sagde den lige 20% tilbage, det var ikke så godt. Jeg har desværre ikke taget nogen billeder fra Ekodalen eller fra Gudhjem, men jeg har taget billeder fra Olof Høst Museet og for Helligdomsklipperne. Så de kommer her, men også lige opdatere jer om i morgen, det vil sige på fredag, der skal vi hjem herfra, og der kommer der også status, men her er billederne i hvert fald. Status er, holy damn, mit hår er ulet. Status er, at ja, klokken den er egentlig sådan 8:30 nu. Det var ikke så godt, men jeg har glemt helt at opdatere jer. Det er torsdag i dag. Vi har været på Kunstmuseum, og vi har været ved Helligdomsklipperne, og så har vi været ved Ekodalen, og så har vi været i Gudhjem. Jeg har desværre ikke taget nogen billeder fra Ekodalen eller Gudhjem. Og dem, der sagde den lige 20% tilbage, det var ikke så godt. Jeg har desværre ikke taget nogen billeder fra Ekodalen eller fra Gudhjem, men jeg har taget billeder fra Olof Høst Museet og for Helligdomsklipperne. Så de kommer her, men også lige opdatere jer om i morgen, det vil sige på fredag, der skal vi hjem herfra, og der kommer der også status, men her er billederne i hvert fald. Status er, at det er morgen, og det er fredag, og vi kører med bus nu, og vi er på vej til færgen, og så efter, så skal vi 9 timer i bus for at komme hjem. Men lige nu, så er vi næsten lige kørt fra hytterne, og vi har pakket alting, så jeg glæder mig til at komme hjem. Status er, at vi er kommet af færgen for 100 år siden. Jeg glemte bare lige, at der var status. Klokken den er 16:47 nu, og der er ikke så lang tid til, at vi er hjemme. Så yes. Hej Sofie.
Sofie. Sofie. Hej. Hvad optager vi til? Status. Hey. Vi sidder i Fuck, hvor har jeg røde kinder. Det var det Ej, helt vi skal på min musik, den her spiller vi til. Se mine kinder. Helt Ej, røde. de skulle se mig. Jeg er helt vildt varm. Jeg vinder. Og jeg var ved at tage min telefon og tabe den sådan 8 gange lige før, fordi jeg lige tog billeder, og så skulle jeg lige sidde sådan her. Med min arm sådan helt herovre. Du hører Rick Ross. Nej, jeg hører den ikke, men det er fordi, jeg hørte en sang, og så kom jeg til at skifte, fordi jeg tabte min telefon. Men Rick Ross er også okay. Rick Ross. Jeg sagde lige Rick Ross. Rick Ross, så. Ja. Oh shit. Men vi er næsten i Danmark. Jeg tror, der er sådan en halv time til eller sådan noget. Vi er i Danmark. Er du idiot? Nej! Jeg mener til vi er hjemme, Ja, ikke i Danmark. Det er vi allerede. Ja, vi er nok en halv time på det tog. Vi er i hvert fald i Jylland. Let me just say. Yes.